Hej til folkens, og velkommen til værkstedet, hvor vi den her gang skal vise lidt om, hvordan man monterer de her nye Angel Eyes, vi har fået fra Hype. De her de er 72 mm og leveres i sæt af 2. Vi har de hvide herude, og vi har dem i grøn, rød, blå og orange. Tag vores ord for det. De ser voldsomme ud. Det ser fedt ud. I dag der kommer vi til at montere de hvide. Der ligger links i beskrivelsen, og ja, vi går i gang med at montere, og så forklarer vi hen ad vejen. Er ikke sådan? Det gør vi. Fedt. Den her hot, det er jo vores første vinterprojekt, altså den, der sådan ligesom startede det hele med alt det her YouTube-show. Dengang vi lavede den, der lavede vi den jo således, at den kunne stå med lyset tændt inde i butikken, så altså den kunne stå og ligesom vise alt det, vi havde sat på den osv. Det gør jo, at ledningsnettet ikke er helt repræsentativt i forhold til de maskiner, I kører på, hvor I formentlig kører med lyset via lysspolen, altså via maskinens tænding. Det vi kommer til at gøre med de her Angel Eyes, det er, at vi kommer til at sætte dem direkte på batteriet. Det anbefaler vi også, at I gør, fordi hvis man kommer det direkte på lysspolen, så er det, man får det her med, at det kommer til at stå og blinke, og det ser bare mærkeligt ud. Nogle mener heller ikke, at enhederne har så godt af det osv. Så det er i hvert fald sådan, vi kommer til at gøre det. Når man skal til at montere sin Angel Eyes, så er der kun en måde at komme ind i det her lygtehus på. Det er ved at skære rundt i kanten her, hvor glasset ligesom møder selve lygtehuset. Og der skærer man simpelthen bare af nogle gange, og så begynder det at løsne sig. Og så kan man tage en lille bitte flad skruetrækker, og så sådan lidt tid ligge det op rundt i kanten. Det prøver jeg lige at gøre nu. Sådan. Kommer det egentlig fra hinanden lige så forsigtigt her. Som man kan se, jeg er så ikke rigtig beskadiget kanten rundt. Vi kan sagtens lægge noget lim på her igen og gøre det meget tæt. Det vi kommer til at bruge til at fiksere dem hernede med, det hedder epoxy-lim. Det er et produkt, vi har fået fra Loctite. Epoxy-limen, den kommer vi også til at bruge, når vi skal have lukket selve lygtehuset igen. Så kommer vi til at lægge det rundt her, og så kommer vi til at samle det sådan her. Men til at begynde med, så limer vi bare Angel Eyes'ene fast inde i glasset, og så lader vi det lige have et godt af, inden vi samler. Alternativt kan man bruge superlim. Det er bare noget meget tyndflydende noget af det superlim, og det vil meget nemt komme ned på lygteglasset. Og så det vil jeg umiddelbart ikke anbefale. Med det her sæt med det her epoxylim, der medfølger sådan en lille blandekar her. Og det er jo en 2-komponent lim, så det er de 2 komponenter her, som man blander hernede i, og så kan man ligesom duppe det på med den her bandit. Og det er meget fikst. Og så kan det altså være en rigtig god idé lige at lade det hærde en lille bitte smule, inden man sætter dem ned i lygten. For ellers så risikerer man, at det simpelthen render. Jeg giver den bare lige sådan en lille klat ude i hjørnerne. Sådan. Bum, og så giver vi det bare masser af tid til at hærde. Vær sikker på, at det her det er ordentligt tørt, inden I rykker videre til næste step. Gå ind og se en film. Gør et eller andet. Det jeg gør nu, det er, at jeg laver lige en lille udhulning her i glasset, sådan at de her ledninger, de ikke ligger og bliver klemt, når vi samler igen. Og man kan jo bruge en fil eller varme en skruetrækker, og så lige smelte det lidt, bruge en loddekolb, et eller andet, hvad man nu lige føler for. Nu bruger vi bare lige den her, for den har vi troet.
Og nu kører det bare direkte fra sprøjten og ned i, og så kommer jeg lige til at køre rundt med den der ravspade der bagefter, og så lige fordele det lidt lim. Kan man jo lige give det lidt ekstra, lige der hvor ledningerne de går, for at lige være sikker på, at det slutter tæt. Så må man lige tætne lidt med noget lim her. Ja. Og så kører jeg faktisk bare lige rundt her, og lige mixer det. Her kan man altså også roligt lige vente lidt. Det er altså ikke sådan noget, der lige tørrer, så man knips med fingrene. Når det tørrer, så tørrer det rigtig, rigtig fint op. Så for at få blandet det der her rigtig godt ind i selve limen. Så man godt sådan lige tvære lidt rundt i det. Det her lim, det er ikke noget, der lugter eller noget, så man kan sagtens sidde med det indenfor, hvor der er noget ordentligt lys, og der er ro omkring en, og man sidder i et kontrolleret miljø og gør det osv., så det kan klart anbefales i hvert fald, i stedet for at ligge ud i perlegruse med det. Jeg tror, vi er klar til at prøve at samle Jonas. Så skal man simpelthen bare holde tryk på. Der er ikke andre veje, end at bare lige sidde og holde det selv. Jeg har taget en strips, bare lige til at holde det inde på midten, så jeg ved, at der er tryk på derinde hele tiden. Så altså alt i alt en overkommelig opgave, men man skal bare lige have tungen lige i munden, og sådan lige lidt tålmodighed, og sådan. Så går det fint. Og man behøver heller ikke at bruge det her epoxy-lim. Man kan bruge, jeg vil tro, man kan bruge noget, måske en limpistol eller lignende. Vi vil bare godt være sikre på, at det ikke er noget, der falder af, hvis det bliver varmt og vibrationer osv. Så derfor brugte vi den her epoxy-lim. Godt, nu er vi ved at være klar. Den har forlygten her, den har det rimelig godt op, og vi vurderer, den egentlig er klar til at sætte på. Vi har snydt lidt og har klippet sådan en her ud til sådan en forlygtestafering. Den smækker vi lige på, så håber vi, at det fremhæver lidt den effekt, vi prøver at få med de her 2 Angel Eyes. Det er altså rimelig nice. Skal vi finde i, Jonas? Sådan, Jonas, så fik vi sat LED-ringen Angel Eyes på vores hot her. De her Angel Eyes, vi har brugt, det er de hvide i 72 mm. At de fås jo også i grøn, rød, orange og blå. Yes. Det, der er vigtigt at huske, når man bruger LED-udstyr, det er, at det går ind over batteriet. Husk at have en sikring på. Det giver ikke så meget mening, at vi lige viser præcis, hvordan vi har sat det på vores. Det kører ligesom bare ind over vores kontaktsæt. Vi har vores til at stå med strøm på ude i butikken, så det står og lyser hele tiden, så det giver ikke så meget mening lige at vise det på den. Husk, at når man limer de her Angel Eyes op i glasset, så er det vigtigt, at glasset peger opad, og så må man ligesom lægge noget, der holder LED-ringen fast op i glasset, sådan at man ikke får limen, der render ud på, på indersiden af glasset. Det er i hvert fald rimelig vigtigt lige at få med. Man kan med fordel lige lade limen have en lille smule op, inden man sætter dem ind, så den lige er lidt mere tykflydende. Nu har vi i hvert fald lige vist, hvordan vi monterer det. Vi er blevet rigtig godt tilfredse med det. Det er ikke raketvidenskab. Ja. Tager man så god tid, og er man forsigtig, når man lirker glasset af lygtehuset, så er det til at have med at gøre. Ja, det er rimelig lidt. Det er det. Man skal bare tage så god tid til det. Det må egentlig sige så være det vigtigste. Rigtig god fornøjelse med alle jeres egne projekter. Husk at skrive i kommentarfeltet, hvis der er nogle guides, I gerne vil se os lave, eller ris og ros til det, vi laver, så lytter vi gerne til, hvad I siger og retter ind. Rigtig god fornøjelse, når I skal til at bygge Angel Eyes på jeres scooter. Ses. Stay tuned. Peace.